Ja, så fortsætter vi vores dias omkring kinesisk medicin og diagnoser. Så vi starter lige med at dele skærmen her. Sådan. Bum, bum. Og vi er jo i gang med det her dias. Vi er nået til lunge tissue. Altså det vil sige en undertilstand af lungeenergi. Og når lungen går i energiunderskud, så bliver selvfølgelig styrefunktionerne ramt. Det er ofte tit på grund af overanstrengelse eller ved langvarig sygdom. Og lungen er den, som leverer den her Wei Qi, altså den her forsvarsenergi. Og den vil være tappet efter længere tid sygdom, og det vil sige, at man er faktisk mere modtagelig for at blive syg af andre ting. Fordi ens immunforsvar er nede. Og I vil jo så nu tænke over, hvad vil I gøre for at styrke lungens chi? I stopper måske dias, tænker jeg om, og så kommer I i øvrigt med svarene. Nu kommer jeg med svarene, og jeg tænker, det er de samme som jeres. Altså, en måde at styrke lungens chi på er at bruge de fire åbnere, det vil sige morpunkt, lugepunkt, åbningspunkt og horaipunkt. På den måde kan vi skubbe energi til lungen og metalelementet. Lige for at repetere, når man bruger lungens morpunkt, så henter den energien fra milt og jordelementet. Når det er lungens lugepunkt, henter man energi fra tyktarmen inden for samme element. Og når vi snakker åbningspunkt, så henter man energien i organet, der er 2 timer tidligere, når vi snakker organet, og horaipunktet, der er det så 12 timer på den anden side af uret, for at sige det sådan. Det er der, hvor man vil hente sin energi fra. Lungen kan også blive ramt af vind, og hvordan ser vi det? Altså, tit har vi jo selv været ude for noget træk, eller stået ude i luftlig vejr, altså, så hvor det blæser lidt, og så hvad oplever vi så? Hvis ikke vi har immunforsvar til det, så vil vi opleve hoste, løbende næse, sådan forkølelse, der kommer klø i halsen og irriteret slimhinder og så videre, måske ovenikøbet feber og lidt hovedpiner, sådan lidt en lille smule influenza-lignende symptomer. Og vi vil opleve måske en eller anden form for noget rød tunge og så videre, så det er ligesom det, der sker, når vi bliver ramt af vind. Og når lungen rammes af vind, er det som regel den direkte ydre vind, der rammer kroppen. Det kan altså også være den lidt mere mentale vind. Og jeres behandling imod udefrakommende vind vil jo naturligvis være at bruge lungens vindpunkt. Vi kan godt lige slå det op en gang her. Lunge 11. Fjerner vind fra særligt medianen og organet. Men man kan selvfølgelig vælge at styrke kroppen på mange måder. Man kan styrke ved at styrke immunforsvaret, eller man kan også prøve at lave noget homeostase. Jeg kan se, at der er kolon 11 her, som jo i øvrigt er inde i samme element, men kolon 11 er noget homeostase. Så der er forskellige måder at styrke på, men I bruger de klassiske 4 åbnere som udgangspunkt, når I skal styrke. Når I skal fjerne noget, så laver I den omvendte 5-element teori, eller I bruger den teori med vindpunkter, hvor I for eksempel kan fjerne vind, eller ved at sedere, vel at mærke, husk det, eller hvis det var ild, så kunne I bruge ildpunkter osv. osv. Den dur. Lungeslim, en lidt en anden ting, men det er jo klart, at en af lungens funktioner er selvfølgelig at sørge for, at tingene driver sådan rundt. Og det, man oplever ved, at for eksempel lungesystemet ikke fungerer, det er, at tingene hober sig op. Når de hober sig op, så bliver tingene slimet, og det kan blive klumpet. Man kan opleve åndenød, trykken for brystet osv., og man vil opleve en tunge, der er klistret. Og når lungen rammes af slim, er det fordi, at der er problemer med spredningen af kropsvæsker, altså Jinjiang, som bliver styret af lungen. Årsagen er oftest dårlige spisevaner, måske kold mad, eller man har været påvirket af forskellige luftvejsinfektioner,
eller milten måske er i konstant underskud og ikke kan være med til at transportere ting. Der er i jeres specielt kompendium også opskrifter på, hvordan man fjerner slim. Hvis vi betragter slim som fugt, der virkelig bare har ligget for længe, så kan man selvfølgelig bruge lungens fugtpunkt, som er lunge 9, ser det ud som om. Ja. Så kan der også være en varm lunge slim, og så er tingene begyndt at blive noget anderledes. Der er stadigvæk, altså det bliver virkelig bare værre. Man begynder at stadigvæk, man har åndenød og problemer med vejrtrækning selvfølgelig, og nu begynder måske ens slim eller ens spyt at blive mere gullig eller lidt mere grønlig, og det gør det, fordi den her varme omdanner det lidt. Man oplever jo også dårlig ånden, og tungen bliver endnu mere rød, og der kan komme den her gule belægning. Så nu begynder man at få de her varme symptomer. Og når lungen rammes af varm slim, kan det enten være en eller anden kronisk lungelidelse, der er sat sig dybt, at det omdanner sig jo til noget varme, og så kan der være nogle andre årsager. Men igen, hvad er det, hvis I oplever varme, I oplever slim, så kan man vælge nogle strategier. Den mest simple er selvfølgelig at fjerne varmen ved at bruge for eksempel lungens ildpunkt, det er lunge 10 for eksempel, og fjern fugt, det var det der, der var lunge 9. Så hvis man sætter de to ting, så det er måske den nemmeste tankegang for at fjerne det. Men ellers så kan man jo prøve at flytte rundt på det, eller man kan styrke milten, der skal transportere sekreter og slim for eksempel. Ikke? Så den kan man faktisk behandle fra flere forskellige vinkler med succes. Så hopper vi til nyren. En nyre tissue, altså en undertilstand af nyre energi, og det manifesterer sig med, at man oplever tit svag eller øm lænd, knæ. Der er oftere vandledninger, for mændenes vedkommende særligt efterdryp. Man skal op om natten og tisse, og man begynder at tabe håret, og man får dårlige tænder, og der er en masse ting, der ligesom indikerer, at der er nogle nyre tissue situationer. Det er selvfølgelig særligt ældre mennesker, der rammes af nyre tissue. Og alle de der overstående ting, er det jo ikke så mærkeligt, at vi begynder at blive depressive, hvis vi oplever de ting. At se os selv ille og blive sværere og sværere og så videre. Når det er en tissue, altid bleghed, bleg ansigt, måske bleg tunge og så videre og så videre. Så det er vi sikkert skarpe på efterhånden. Når nyren går i energiunderskud, så igen bliver alle de her styrefunktioner ramt, og det kan være længere tids udmattende arbejde eller sygdom, for eksempel også det her med høj alder, så begynder energien også at falde. Det er jo sådan, at vi betragter nyren jo som vores kroppens batteri. Og den har den opgave, den ligesom skal levere energi til mange af de andre organer, holde dem varme og så videre. Og på et tidspunkt, så kan det ikke lade sig gøre. Så er der simpelthen ikke energi nok til den del. I har luret, hvordan vi behandler en nyre tissue. Vi bruger de fire åbnere, morpunkt, luepunkt og åbningspunkt og hurraipunkt, så kan vi styrke nyre chi. Nyre yang shu, igen, behandling er stort set det samme, og det er ikke fordi der er den store kan man sige forskel. Måske er der noget omkring shin-tegnene, at dem der har nyere yang shu begynder også at have en nedsat viljestyrke til at gennemføre tingene, men stadigvæk behandlingen vil langt hen ad vejen være den samme. Det er de fire åbnere, der styrker nyeren. Og det var måske det, jeg skulle have sagt ved det her, Dias, men altså, så det er simpelthen nyrens batteri, der skal genoplades. Yinshu, lidt anderledes. Nu begynder vi ligesom, og hvis vi betragter stadigvæk nyren som den her, det her batteri, kroppens DNA, kroppens, skal vi sige, livsenergi, hvis jeg kan bruge sådan et term, der begynder vi på et eller andet tidspunkt
i vores liv at få dårligere og dårligere hukommelse. Og det er som regel selvfølgelig almindeligvis sidst i vores liv, hvor vi begynder at blive ældre, så taber vi den her hukommelse. Og det er faktisk hjernen, der er ved at æbbe ud. Og her skal vi ind og styrke hjernen med jordens sursepunkt, for eksempel. Og nu har jeg nok været på forkant med det næste dias, men det giver god mening. Symptomerne for en ny yinshu er stadigvæk det her med, at man får problemer med lænden og med knæene, og man kan begynde lige pludselig også at få øresusen. Øret er jo en del af det sansorganet for nyren. Der kommer nogle andre symptomer, som varmefornemmelser i håndflader og fodsåler, og man begynder at svede om natten, og der er nogle andre ting. Men det er jo sådan nogle varme symptomer faktisk, som jo man tænker, man forbinder måske lidt mere med ildelementet, men tænk på, det er nyre yinshu, det er falsk hede, derfor kommer der nogle varme symptomer. Godt. Ligesom de to andre nyre shu tilstanden, altså nyre qi shu og nyre yang shu, så er nyre yin shu også en noget, der opstår på grund af længere tids, kan jeg sige, symptomer eller lidelser, undskyld, sygdomme. Og der opstår den her tomme hede eller falsk hede, eller hvad vi nu skal kalde den. Og der kommer nogle andre ting. Og behandlingen er stadigvæk jordens sursepunkt her. Der skal sikkert ske alt muligt andet også, men vi skal have aktiveret nyre yin'en, og der vil man bruge jordens sursepunkt, som er nyre 3. Og springer vi så til, kan man sige, galdeblæren, når der er undertilstand i galdeblæren. Der er nogle eksempler på nogle problemer, som iskastproblemer eller problemer lateralt på benet, altså på ydersiden. Der er noget omkring gallesten, der er noget omkring døvhed, og fordi medianen løber rundt om øret. Der er nogle shentime, nervøsitet, generethed, og det at ikke kunne tage initiativ til nogle ting osv., er tegn på, på galdeblære shu. Og igen, når det er en shu, der er bleghed på tungen. Tilstanden kan komme af enten blodmangel, eller oftest på grund af psykiske årsager, såsom selvudslættende karakter virkeligheden, ikke? Og I ved godt efterhånden, hvordan man behandler en galdeblære shu. Det er morpunkt, det er lugepunkt, det er åbningspunkt, det er hurrejepunkt. Så kan I styrke galdeblæren. Og I kan også godt bruge jordens surse, den kan også godt være med her. Så rører vi til tyndtarmen, og det er ikke så mærkeligt, der kan måske kan være noget. Det er forbundet med noget mavepine måske. Der er måske nogle smerter nederst i abdomen, og det kan faktisk udstråle til testiklerne. Og der kan være spændingsfornemmelser, sådan noget oppustethed-agtigt noget i maven, tarmrumlen og alle de her ting kan ske. Så det er ikke kun for eksempel leveren, der ligesom har base dernede, og man oplever de symptomer. Og det er ikke nødvendigvis også kun maven, milten, men det er altså også her at tynde sammen. Og igen, det kan komme af forskellige ting, når man har en tyndtarm shi. Altså det er en overtilstand. Man har fået det af en, måske af noget mad og noget drikke, som jo gør, at leveren så har blokeret sin energi, eller ikke kan lave det flow, der skal til. Så i virkeligheden kan man diskutere, er det et leverproblem, eller er det et tyndtarmsproblem. Og alle omstændigheder, der kan man styrke leveren, og man kan jo vælge at fjerne energien op fra tyndtarmen via femmelmandteorien, det vil sige, at man går ned i milten, og så finder man miltens morpunkt, og så henter den energien oppe fra tyndtarmen. Og hvis man stadigvæk styrker, kan man sige, trælementet, altså leveren, i den her forbindelse, så kan leveren også kontrollere, altså via kocyklus, kontrollere jordelementet måske bedre. Så det er nærmest sådan en lille trekant, der skal spille for at få det til at fungere. Så er vi ved maven, og vi snakker mave overtilstand, mave qi eller mave ni, det vil sige en rebelsk qi. Og symptomerne er jo noget omkring
hvert fald noget omkring ubehageligt, altså en dårlig appetit, og der kan være smerter, bøvsen, ting, der løber den gale vej, der kan være opkastninger. Alt det her er tegn på noget overtilstand, en overreagering. Og når der er den her overtilstand, så kommer der også den her lidt gule, tykke, fedtede belægning på tungen. Og vi fortsætter lidt med den her overtilstand og rebels chi. Mave chi kommer, hvis man indtager alt for stor fødeindtagelse, det giver god mening. Hvis man simpelthen propper for meget ned, så kommer der en overtilstand. Eller får man for kost for sent om aftenen, så ligger det også på en eller anden måde lidt dårligt ufordøjet nede i maven, der gør, at det også ophober sig, og man oplever den her nærmest udspændelse og ophævning lige midt i maven. Og det kan så gøre, at hvis man har den her overtilstand, så kan den gå over og blive en rebels chi, og så begynder man så lige pludselig at skal kaste op og få det dårligt. Og der er en masse behandlinger til det der. Hvis vi bare tænker vores femelementteori, jamen så kan vi gå ned i tyktarmen og bruge tyktarmens morpunkt, så henter man overenergien fra maven og fra kan man sige, fra jord til metal. Det giver i hvert fald mening i forhold til femelementteorien. Det kan også sagtens være, at man kan bruge miltens lugepunkt, og så henter man noget energi over fra milten. Der er nogle ting, der skal vurderes og prøves af i hvert fald der. Man kan også have det, man kalder maveild, og det, man oplever, det er jo den her syrlige fornemmelse, man kan få i spiserøret. Og man føler, at man kan mærke sin mavesyre i virkeligheden. Det er det, man forbinder med maveild. Man har for eksempel også trang til og lyst til kolde drikke. Ild manifesterer sig jo også sådan, at vi bløder. Det kunne være tandkødsbetændelse, det kunne være næseblod osv. Der kan være nogle ildsymptomer på den måde. Og når der er ild, så kan det også ende med opkastning osv. Og når der er ild, så er der varme, og så er tungen rød, og der kommer den her gule belægning. Og det kan som sagt komme af alt det her for meget mad, at det kan være for krydret mad, for fed mad, og der er også det, at rygning kan skabe det også. Og I har efterhånden lært, hvad jeg gerne vil have, I gør, altså I cederer ildpunkter, for eksempel mavemedianens ildpunkt, og så kan man altid vælge at køle også. Måske bruge mere kuldepunkter i virkeligheden, eller man kan jo selvfølgelig prøve at fjerne den her overskud af energi. Og i øvrigt kommer der gode råd om, hvornår man skal spise, så man kan nå at fordøje det rigtigt. Så er der også noget, der hedder mavekulde, og det giver også nogle mærkelige diffuse smerter i maven, og bliver selvfølgelig meget værre af, at man drikker koldt for eksempel. Der er det sådan, at man søger varme drikke, kaffe og te og så videre, for ligesom at dulme den her kulde. Og når man bliver invaderet af kulde, så begynder ting jo så at blive virkelig også lidt blege, og det kan også godt blive noget klistret noget på tungen. Og man kan ikke rigtig, altså det er jo en af de ting, man kan ikke rigtig cedere kulde ud. Der har jeg erfaring bare, at der skal man faktisk hælde varme kulden væk. Så der vil man måske sætte mavens ildpunkt for at skabe varme og ild i maven. Så det vil måske være den løsning, at der vil være at foretrække. Så springer vi videre til en overtilstand i tyktarmen, altså kolon, og en overtilstand vil manifestere sig med den her oppustet mave. Der er selvfølgelig noget med nogle mavesmerter, som kan forværres ved, at man trykker på maven. Der kommer selvfølgelig, ikke selvfølgelig, men der kan komme forstoppelser, og når man har den her udspilighed, så får man også kvalme og træng til at kaste op. Og der kommer endnu en hvid fedtet belægning på tungen. Når kolon går i overtilstand, altså chi, er det på grund af, at det staser op ganske enkelt i maven. Og det kan, der kommer sådan en ophobning af madrester eller blod, og der kan være mange ting der, og man kan jo i virkeligheden så tænke, hvad gør man mod det?
Nu har vi snakket utrolig meget om, at vi kan flytte energien via femelementteorien. Der findes nogle andre muligheder også. Nu er her er der ikke valgt kolon 11, som jo er et kolonpunkt, men er også et homeostasepunkt. Det kunne jo godt være, at man kunne supplere behandling med kolon 11 for eksempel. Og vi ved også godt, at milt og mave er de vigtige brikker i forhold til fordøjelsen inden for kinesisk medicin. Så måske kunne man vælge mave 36 og milt 6 for at styrke milten, eller bruge miltens fire åbnere. Det kunne man også gøre. Jeg kan se, her har man jo blandt andet valgt mave 25, som jo er et lokalpunkt. Og det er nok derfor, den er med. Og så kunne jeg forestille mig, at ring 12 er et effluentalpunkt for hulorganer med derfor. Så det, I kan jo tænke over, om I vil gøre tingene anderledes. Så kan kolon også blive ramt af varme, og der kommer nogle varmesymptomer, og det kunne være brændende diarré for eksempel, irriteret tyktarm, der vil selvfølgelig komme måske noget feber og noget opkastning og nogle forskellige ting, og tunge vil være med en gulig belægning, ligesom mange af de andre ting. Ophobningen i tyktarmen, kolon, opstår på grund af for stor fødeindtagelse eller ved for voldsom gang og løb faktisk. Altså, det er jo faktisk en af de ting, når man laver ultrasport, løber maraton eller noget andet, så kan der faktisk ske det, at det hele bliver ophedet, og der er faktisk ikke noget, som, kan man sige, når det bliver så varmt, så er der føden bliver simpelthen for knoldet indeni, og der bliver suget for meget vand ud, og der kan komme hård afføring, og der kan komme nogle andre symptomer. Men under andre omstændigheder, hvis der er meget varme, så kan man jo, hvis man troede på det, så kunne man jo selvfølgelig tilføre noget kulde eller noget væske. Det vil nok være at foretrække. Her, hvis nu det var, ideen var det der med den her ultrasportsudøver, så skal man jo måske ikke fjerne varmen med ildpunkter, men måske virkelig køle med fugt eller noget at drikke. Den her varme, igen kan man, selvom der ikke er så meget inde i den, så kan den være oppustet, der kan være mavesmerter, der forværres ved tryk, osv. Og vi har snakket noget lidt omkring det her med, hvordan vi vil behandle. Så har vi lige blæren, når blæren er i undertilstand, det kommer den jo særligt sidst i livet, fordi det er jo det her element, som ligger som er vinteren i virkeligheden i vores liv, hvis man kan sige det sådan. Drypperne ved vandladning. Der kan være svaghed og ømhed i lænden, ligesom der var med nyren. Det er det samme element. Og vi har blæremedianen løber jo i ryggen og i lænden og i knæene osv. osv. Og man oplever den her kuldeskærhed. Så hvis du tænker over, ældre mennesker kan faktisk godt lide, de fleste, at pakke sig godt ind. De fryser nemt. Og kan man sige, det sidste dias her er blære tissue. Og ret ofte så er udfordringen i virkeligheden i nyren, men manifesterer sig i blæren. Men under alle omstændigheder, så har vi nu allerede en idé om, hvordan styrker vi blærens chi. Det gør vi de fire åbnere: morpunkt, lugepunkt, urejepunkt og åbningspunkt. Gør det, så styrker I medianen og organet. Og der er sikkert også andre måder, man kan styrke på, men det er jo ligesom den løsning, der er, som vi bruger mest. Ja. Det var mange ting på meget, meget kort tid, uden tid til ligesom at, hvad skal vi sige, fordøje det. Se dias, gerne igen, stop, reflektere, søg mulighederne, slå ting op, gå videre. Mange af de ting, I er kommet frem til, giver helt sikkert mening. Min pointe var bare at repetere nogle af symptomerne og gør det så simpelt som muligt ved at sige, okay, vi har lært det her med femelementteorien, vi har lært om organuret, og hvordan kan vi styrke de her ting? Styrk, styrk, styrk på de her måder.
Når man er i tvivl, så giver det jo mening, at lad os nu sige, at man er i tvivl om hvad er op og hvad er ned her, så kan man jo vælge den løsning og sige, nu vælger vi at kun at bruge morpunkterne for at skabe en bedre cyklus af energi i femelementteorien. Eller man brugte alle åbningspunkterne og sat dem, det var en behandling, så man får skabt den her flow, den man prøver at sætte, skal vi sige, hjulet i gang. Og så derfra en, to, tre behandlinger, få et overblik over, hvad er det så, der er tilbage af symptomer, eller er der noget, der er tydeligere end noget andet? Og det, som der så bliver tydeligt, det er jo selvfølgelig det, man skal angribe på de forskellige måder. Det vil være sig at tilføre energi, hvis der er underskud. Det vil være sig at fjerne energi, hvis der er overskud. Og de her, skal vi sige, våben har I jo nu, som I kan arbejde med. Ja. Det tror jeg var det i denne omgang. Jeg håber, at I fik lidt ud af det under de her meget mærkelige omstændigheder. Så vi tales ved.